glemt det der. Og dyen den er i vejen for ham. Jamen, hvor klø. Er den uden for rækkevidde? Så skulle du se det forfra, der ser det meget sjovere ud. Der var en lille lås. Ad, hvad det end var, smagte det ikke godt. Nu fik jeg den sunket så meget, at jeg mistede noget af hans hoved. Ej, nuller. Så kan du sgu da ikke, når du putter dynen over, lille skat. Oha! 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 Den var der. Hehehe.
Og så er det bare det der små hosten der. Velbekomme, skatter. Nola. Til. Giver du ikke rigtig noget, eller hvad? Nej, nu er jeg bare dårlig. Åh, jeg er så dårlig. Jeg er så skidt. Bliver du sur nu?